Jeg har lige været nede efter to teaterbilletter til det kongelige. Altså på Artes Kommunens, Kulturministeriets og Sygekassens regning. Billetterne er til Gurli Margrethe. Strengt taget kan hun klare sig med en. Men man tager jo, hvad man kan få, når det går over det offentlige. Jeg er selv overkontrollør på det kongelige. Der kom en aften en mand fra provinsen. Han købte billet 4 gange. Men så spurgte jeg ham også, hvad det skulle forestille. Forestil, sagde han. Hver gang jeg prøver på at slippe ind, så er jo du min billet over. Når han var af den slags, der troede, at Romeo og Julie handlede om et sølvbrudepar. Bare fordi der på plakaten stod i aften 25. gang. En anden aften kom der en herre, som havde fået en lille en til ansigtet. Stik mig en billetsøster, sagde han til billetdamen. Skal det være til Tosker, spurgte hun, eller til barberen i Sevilla? Nej, nej, sagde han, det skal sgu være til mig selv. Så spurgte hun, om det skulle være på gulvet eller på balkongen. Det ved jeg ikke, sagde han. Hvad spiller I på balkongen? Så ville han vide, om det var et lystspil eller et sørgespil. Nej, sagde billetdamen, det er et gæstespil. Så ville han hellere tage andet spil. Men så stak hun ham en billet til første række, og så sagde han, har I ikke noget lidt nærmere på? Så sagde hun, jo, men så får de altså deres navn med på rollelisten. Sidst jeg var i rigtigt teater, det var til premieren på en af vores store sommerrevyer. Jeg sad og grinede i 2,5 timer, men næste dag stod der i avisen, at jeg ikke havde moret mig en skid. I sin tid var jeg også ude på det nye og se Vidunderlige Kælling. Men efter min smag spillede de lidt for platonisk. Ja, så kan man selvfølgelig spørge, hvad forstår man ved platonisk? Jo, det er lidt af det samme som at blive inviteret ned i en velassorteret vinkælder på et glas lunkent kernemælk. Nu er billetdamen her på det kongelige. Jeg ved ikke, hvad hun var ude på. Men en aften, da hun havde gjort kassen op, spurgte jeg, om vi skulle gå over og se Tant og Fjas på sengekanten. Hun sagde sgu ja. Men nu ikke noget mere sad og græmse, sagde hun. Det kunne jeg aldrig finde på, sagde jeg. Aldrig. Ikke med alle de mennesker omkring os. Nå nej, sagde hun. Men vi kunne jo da også sætte os op på bagerste række. Vi havde kun set lidt af filmen, før hun blev sur. Fingrene væk, Columbus, sagde hun. Nu har du vist opdaget nok. Der er ellers stadig gode penge at tjene ved teatret. Jeg ved for eksempel, at en af primadonnerne, jeg skal ikke nævne navne, men herinde hos os, har lige fået tilbudt 100.000 for at blive endnu en sæson i København. Tilbuddet kom oppe fra Aalborg. På premiereaften forleden fik hun 3 store buketter røde roser. Bagefter var hun godt sur. Men hun havde også betalt for 4. Nå, men hun er nu heller ikke helt ung. Jeg har ladet mig fortælle, at hendes dåbsattest er ridset på en runesten.
Når hun får ansigtsmassage, tager massøren takst per herre. Men rynkerne, dem ser man ikke. Bare hun husker at sætte en tøjklemme i nakken. Forestillingen som sådan, den er dødssyg. I aftes for eksempel midt i anden aks, var der en herre nede i parkettet, der råbte: "Vi har lige søget at slukke lyset, jeg vil gerne sove." "Nej, lad være med det," lød en damestemme op fra balkongen. "Min mand og jeg vil godt læse lidt endnu." Jo, det er meget sjovt at være ved teatret.